Philip. Ja? Vi har lige vundet med Serie 3, sæsonens første kamp mod B74. Lige nøjagtigt. 4-2 endte det med. Ja. Hvad synes du blev for en kamp i dag? Jamen altså, vi spiller okay med, i perioder i hvert fald, men er bagud og presset langt tilbage. Men synes vi viser en god vildskab og en god styrke i, at vi kommer tilbage, og vi bliver ved med at tro på, at det nok skal komme. Er der nogen, du vil fremhæve for dagens kamp? Jeg synes faktisk, der er mange, der spiller en god kamp. Tænker specielt Hun og Martin op foran. Vinder simpelthen 99% af alle dueller op foran. Og det er klart det, der skaber alle fire mål. Hvad kan vi tage med for dagens kamp, synes du? Vi kan tage, at vi skal blive med at tro på det. Vi skal blive med at kæmpe for det. At det nok skal komme ligegyldigt, hvordan det går, og om vi er bagud. Så kan vi godt komme tilbage. Vi har et hold, der godt kan spille fodbold, og vi kan godt score mål. Philip, tillykke med sejringen, og tak for initiativet. Mange tak.